Så gamer, velkommen til The Sequel af Resistance. Dette er Resistance 2. Som I kan se, det tog lidt tid, før jeg kom i gang med det, men nu kommer vi endelig i gang, og det er, som I nok kan forestille jer, forestillelsen fra Resistance, altså 1'eren. Den ligger derop, så jeg kan ikke vise den, men 2'eren i kassen ligger, står der. Ja. Så har vi vel gået i gang med 2'eren, og lad os sige, ja, det her spil, det er bedre end første, vil jeg sige, men det er sjældent, man hører sådan noget med film og spil, at en sequel er bedre end den første, men jeg synes, den er bedre end den første. Og det fede ved den her, det er, at det er på dansk. Selv stemmerne, voice acting, det er på dansk. Det hele er på dansk. De taler dansk. Det er så fedt. Jeg tror, det brugte mest af spillet på, at bare at grine af, hvor dumt det lød på dansk, men ja, det her er en dansk channel, så det kunne da være meget smart at have det på dansk, synes ikke? Så ja, det spiller vi jo selvfølgelig. Selvfølgelig med facecam jo. Og noget man også kan se, eller ja. Okay, i det sidste spil, der kunne I regne ud, at Hale, ham vi styrer her, han var inficeret med den her Chimera-virus. Og det er han selvfølgelig også, det er den her Thor. Og det fede ved det her, det er, at gennem spillet, når man starter op her, så kan man se, som nu står der i midten, så kan man se, hvordan han mere og mere bliver dårlig i ansigtet, og bliver mere og mere inficeret med den her virus, og begynder at ligne Chimera mere og mere. Så ja, nu skal jeg ikke spoile for meget. Nu skal vi jo bare i gang. Nyt spil. Accepterer. Lad os tage den på normal. Bare for at få lidt udfordring i det. Jeg har spillet det før, trods alt. Ui, Russia. Rusland, 1949. En dødelig virus bryder frem. På få uger bliver millioner smittet. De, der overlever, er ikke længere mennesker. De er kimærerne. Jumpscare. England, 1951. Kimærerne krydser den engelske kanal. For at støtte den britiske modstand, indtil der USA er 12.000 mand. Kun én overlever. Jo, det er helt... Det der er hans historie. Det er så det. Det var sådan på kort sigt den historie, som vi spillede gennem hele etteren, at en mand fra USA tager, det var en af dem for at støtte dem, men så er han eneste, der overlever, bla bla bla. Okay, det her er så 22 km uden for London. 15. juli. Ej, I kan godt nok klæde jer til. Den danske voice acting, det er så rådden der. Jeg skal prøve at se, om jeg kan tage det seriøst, men det er ret svært. Det lyder så dumt. Oha. Det er ret svært at tage seriøst. Det er ret sjovt på dansk, ja. Sæt dig ned. Amerikanske sviner. Jeg beklager bedøvelsen, men indtil vi ved, hvor langt i processen du er, må vi opfatte dig som en trussel. Jeg er major Richard Blake, leder af afdelingen for taktiske missioner hos Sømer. Hvor fører I mig hen? Til Narnia. Vi undersøger alle over... Han er fuld. Project Abraham, før vi sender dem tilbage. Han er fuld. Han er så meget fuld. Han kan ikke engang sidde ordentligt. Resistance 2. Hyper fedt spil. Jeg tror, det er min yndlings. Jeg har så meget at sige sådan, at til os til træerne og så videre, men jeg har ikke lyst til at spoile det hele, så ja. Vi fortsætter, synes jeg. Sandy, hvad ved et stort 40 online? Så ved I det. Hele roret. Vi ryger ned, vi dør alle sammen, hold fast. Nej. Så, det var simpelthen 2, nu er vi døde, nu er spillet færdigt. Nej, okay, altså.
checkpointet er nået. Ej, øv. Stakkels fly. Vores forsvar er gennemmålet. Alt resterende personel bevogter Daedalus. Så ja, grafikken er blevet meget mere nice i forhold til den. Nå. Nu stoler du pludselig på mig, hva? Du er med svin. Okay, nu skal jeg lige lade kontrollen. Den er lidt anderledes. Okay, jeg vil gerne vide, om jeg kan sprinte i det her spil. Det var stort set et kæmpe problem i etterne, ikke kunne det. Bang. Jeg kan simpelthen ikke huske, om jeg kan sprinte. Okay, jeg kan hoppe i hvert fald. Jeg kan hoppe! Alting er godt! Jeg kan hoppe. Au. Okay, så kan jeg se, at kameraerne ikke ændrer sig så meget i hvert fald. De er blevet lidt pænere på grund af grafikken, men ja. Jeg kan ikke få så meget op i grafikken. Bazooka! Bang! Mange tak. Kaffe! I skal have vores kaffe. Nej, jeg skal have min kaffe! Hold din kæft, jeg skal have min kaffe. Nej, jeg skal have min kaffe. Er det rejseplanen, det der? Okay. Videre. Løb. Jeg vil sprinte! Jeg kan ikke sprinte, kom nu. Please. Tryk på L2 for at knæle. Okay, det er sådan, man giver blowjob. Det gør man på L2. Sådan her. Nej, kom så! Sådan. Great! Det går fint. Jeg vil stadig i gang på sprinte. Nå, der er soldater der. Ja, de er soldater. Der er kemerer. Døde med svin! Okay, fuck. Det er ikke ret godt, det her. Au. Ma. Okay, som I kunne se fra etterne af, der var der jo et specielt rum, som kunne se igennem væggen. Det kan den her gøre nu også. Altså kimærernes simple generelle våben. Ja. Jeg vil gerne sprinte. Ha! Nu ved jeg, hvordan jeg lader op. Det er jo ikke, hvordan man gjorde i etteren. Eller jo, det gjorde jeg, men jeg glemte åbenbart. Ellers gider det ikke virke. Nej, det var i King Kong, at det skete. Det er rigtigt. Hvor er du? Hallo? Jeg vil gerne sprinte. Trafikken er blevet så meget mere nice. Det er dejligt. Måltøgningsmærke, ja, det er det. Så kan man sikkert vække på det. Svin! Og se, nu den der lifebar også, ikke? Så nu... Nu lever man ikke på et sådan liv. Nu lever man på, hvad det hedder. Ja, det som man normalt også gør, ligesom i Call of Duty og så videre. Dø! Ja, okay, det er død hernede. Dumme svin! Mange tak. Whoops. Den her, den er så nice. Det er mere nice end en almindelig revolver, fordi når man skyder med den, så kan man eksplodere ligesom en granat. Jeg vil sprinte! Står det ikke i kontrol nogle steder, hvordan det kan sprinte? Slag min øje genlad hop. Zoom. Luk det ind. Nej, okay. Det er ret nederen, der ikke er spurgt mere. Så må det være i træerne, det kommer. Hvis det er ude af dig. Jeg kan ikke huske det. Jeg har så dårligt udkommelse. Der sidder over det hele. Wow. Okay, de er lige os. De var der på en måde også i toren, men der kom de bare op som droner. De er de kan flyve af sig selv. De er blevet store drenge nu. Skibvåben, ja, det har jeg regnet ud.
Åh, jeg vil sprinte! Kom nu! Jeg vil sprinte! Malikov. Han var også med i Edaren. Sådan lige kort eller sådan noget. Jeg kan ikke huske det. Lalalala. Wow, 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 det er rigtigt, jeg skulle dække ham. Jeg gider ikke. Skibet. For det her går ikke så godt. Hvad så, bitches? Vil I bare? Vil I mig noget? Vil I mig noget? Hva? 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 Nej, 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 det tænkte jeg nok. Så god, ja. Så klog er jeg. Tror jeg. Ja, lidt. Men... jeg troede, der var... Åh, oh, det var der også. Hahaha. Stiv du så, dumme svin. Whoops, der var en. Bang. Hahaha. Det er ret smart, men nu kan den altså ikke igennem vægge. Men altså ikke igennem vægge, fik I den? Ja. Nej, okay. Whoops. Dumme svin. Wow. Han skulle åbne kickflipper. Ba-ba-ba-ba-ba. Nej, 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 nej. Den siger jeg ikke, den siger jeg ikke, nej. Så bliver jeg bare ikke klar for at kopiere. Oh my god, kontorstol, jeg vil have den her, fuck, den er nice. Hey, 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 hey. Rolig, hvad har jeg gjort dig? Jeg er en af jer. Lad være med at skyde mig, jeg er en af jer. Ej, jeg er den russiske sang på dansk oversættelse. Okay, blæksprutte. Tentakler. Jeg har set nok tentakler her til at vide, hvor det her går hen. Ups, så løber jeg hurtigt derhen. Åh, oh, nej. Nu slipper den løs. Blæksprutte slipper løs. Væk med dig. De kalder på os. Kan du høre det? Det er smukt. Okay, så hvis I kan se ansigtet der. Det er så en af vores gamle venner, det der. Som så er blevet til en kæmpe stor blæksprutte. Giv det over mig. En flyvende blæksprutte.